Jeg har det som om, at jeg råber op til himlen. Hvorfor gjorde jeg ikke mere? Hvorfor besøgte jeg dig ikke mere? Hvorfor ringede jeg ikke mere? Og jeg forsøgte jo at hjælpe alle. Jeg var kontaktperson, socialrådgiver, jurist, researcher på alle mulige former for hjælp, terapeut, you name it. Men der var ikke rigtig nogen, der forsøgte at hjælpe mig. Det føles måske sådan lidt ligesom at springe ud. Her er mit liv, tag imod det, om I kan lide det eller ej. Lene stiller sig meget modigt, meget sårbart, meget ærligt til rådighed med sin historie. Men jeg ved, at der sidder mange andre nede i salen, som også er pårørende, og som også vil kunne genkende det. Så på den måde tænker jeg, at det bliver et trygt rum. Og når man spejler sig i hendes historie, så får man både genkendelse, men man får måske også mod til selv at fortælle sin egen historie. Og så har vi fået startet en samtale. Jeg turde ikke.